direkte duel om tredjepladsen i Spano Arena i Odense. Odense Bulldogs mod Sønderjyske, nummer 3 mod nummer 4. Og det startede bedst for hjemmeholdet, da Markus Jensen i overtal 4,5 minutter ind i opgøret bragte hjemmeholdet foran på 1-0. Og det holdt hele vejen til tredje periode, hvor den mest usandsynlige held af dem alle, Daniel Galbraith, efter ikke at have scoret i noget, der mindede om to sæsoner, sendte den her puk ind bag Stefanos Lekas, og så 1-1, og det lignede egentlig, at man skulle i gang med en overtid. Men 3,5 minuts tid før slut, så var det Christian Jensen, der satte staven på og styrede Mereskos afslutning ind i nettet bag Galbraith, og så i de døende sekunder af kampen var det Brynjesven med en stor fejl, og Tonimen sætter en streg under en Odense-sejr. 3-1-føring til hjemmeholdet, og så lykkedes det faktisk i det allersidste sekund for Martin Larsen at sende pucken fra egen ende op i nettet og konsolidere en fynsk førsteplads. Odense Bulldogs vinder 4-1 over Sønderjyske og er det mest formstærke mandskab i Metalligaen lige nu. Med 13 point ud af 15 mulige i de seneste 5 kampe. Og ishockeyen er i den grad tilbage på Fyn.